God aften og velkommen til ZBC News. Tirsdag den 8. november vil handelsskoleeleverne på ZBC Næstved i anledning af det amerikanske valg afholde et arrangement, hvor de skal være på skolen hele valgaftenen. Vi har nu sendt en rapporter ud til ZBC for at høre mere om valgaftenen. Hvad er planerne for valgaften herude? Jamen, planerne er, som det hele tiden har været, som vi også har sendt ud i Lektio, at vi mødes og ser et lille klip fra DR med Huxi Bach og Jan Gindberg. Så skal vi spise noget amerikansk inspireret mad. Så skal vi mødes nede i auditoriet og fordele os ud på nogle aktiviteter, hvor man kan lave nogle kampagnevideoer, valgplakater osv. Og så resten af natten er egentlig mere sådan holde os vågen til valgresultatet foreligger. Ja. Har der været nogle problemer i forhold til den her tilmeldingsfrist blandt eleverne? Der har nok været problemer for eleverne, i og med at en deadline er en deadline. Så det der er sket, det er at vi har lagt et spørgeskema i Lektio for tilmelding, og eleverne dagen efter beslutter at nedlægge undervisning. Og i forbindelse med det er rundt til alle klasser og informere omkring at tilmeldingen ligger klar, og deadline er mandag i efterårsferien. Om fredagen bliver der så også nedlagt undervisning, og der vælger vi at lave en happening, hvor vi tager Trump og Hillary masker på og deler flyers ud, hvor der også står på, at deadline er mandagen i efterårsferien. Det er der så nogle elever, som ikke har fået fat i, eftersom de er gået hjem, da de nedlagde undervisning. Og så har der så åbnet op for en lille eftertilmelding om mandagen, og der er samtidig skrevet ud til dem, der er tilmeldt sig, men ikke har købt eventen. Og så tirsdag var der endelig deadline kl. 12. Jamen tak for svaret, Henrik. Det var så lidt. Jamen hej Gustav. Synes du, at I har fået tilpas mængde information herop til den her valgaften herude på ZBC? Nej, det synes jeg bestemt ikke, at vi har. Det er meget irriterende, at man gerne vil med, og så fordi, at man kommer 2 dage for sent, og der stadig er mere end en uge til, så kan man ikke komme med, og det synes jeg, det er bare latterligt og ærgerligt, også for alle de elever, som er. Jamen altså, nu må jeg lige indledningsvis sige, nu har jeg jo ikke rigtig noget med det her projekt at gøre med valgaftenen. Det er en super god idé, og det er rigtig spændende, og det amerikanske valg er også rigtig spændende. Og jeg er helt sikker på, at dem, der har meldt sig til, får rigtig meget ud af det. Men der ligger også en hel masse logistik bagved for at lave sådan et projekt, og det vil sige, at I skal jo have nogle ting på aftenen. I skal det til noget materiale udleveret, sandsynligvis uden at vide det. I skal have noget mad, og I skal have nogle ting og sager. Og for at få det til at hænge sammen, er man selvfølgelig nødt til i gode tider at melde sig til. Og med det hele taget så er der også en god læring, især for måske 3F, at lære det her omkring med, at man skal være i god tid med tingene og få gjort tingene på rette tid og sted. Så der ikke sidder nogle lærere bagefter, der bliver helt gråhåret og frustreret af smågrædende og ikke rigtig ved, hvorfor tingene ikke kommer. Så alene det er en god læring for jer. Og husk, at deadline skal til for at blive holdt. Hvad kan man gøre med det her problem i forhold til tilmeldingsfristen? Jo, en anden gang, når vi laver sådan et projekt, så vil vi have fokus på at have bedre tidsfrist og mere klar information, sådan så at de elever, der har lyst til at deltage, også får lov til at deltage. Det er meget beklageligt, at der er en masse elever, der er frustreret over, at de ikke kan få lov til at komme med, og det vil vi selvfølgelig gerne rette op på i forhold til næste arrangement, vi laver. Det var alt for ZBC News i aften. Vi er tilbage igen i morgen. Hej hej.